Hej, det er Magnus fra Kaiser. Jeg vil i dag vise jer et ur, jeg personligt synes er ret specielt. Udover det er et af Rolex's mest klassiske og tidsløse modeller, Submarineren, så er det her ur et af de nyeste, jeg har haft i hånden, i hvert fald i år. Det er fra 2024. Det står derfor fuldstændig skarpt. Der er faktisk stadig stikker her bagpå, og der er ikke så meget sådan noget rise eller noget som helst at se på hverken lænken, horn, kransen og så videre. Det her det er et Rolex Submariner. Referencen det er 126610 LN, hvor LN står for Lyette Noir, som beskriver den sorte lynette, der er på uret. Den model, der sidder med her, er fra starten af 2020, hvor de lavede en opgradering i forhold til den ældre 116610'er. Forskellen på det her ur og den gamle model er, udover at værket indeni er opgraderet, så har du en kasse, der er en millimeter bredere. Det vil sige, at den er på 41 mm. Det giver uret en mere markant fremtoning, men det er heller ikke fordi, at en millimeter i størrelsen ændrer mere på uret end som så. Når du køber uret her hos mig, så kommer det selvfølgelig som fuld sæt. Det vil sige, at du får den ikoniske grønne Rolex kasse. Du har din yderboks, som ser sådan her ud. Du finder selvfølgelig dit ur. Du finder dit green tag. Så er der også et white tag med, som ydermere beskriver urets serienummer og modelnummer. Oppe i toppen af kassen, der finder du din Rolex-bog, garantibog. Der kan du læse lidt om urets funktioner. I garantibogen kan du læse med den garanti, som følger med. Den vil jeg gerne lige beskrive lidt yderligere her. Du får selvfølgelig den 1-årige garanti hos Kaiser, som det her kort garanterer dig. Men på et fabriksnyt ur, som det her jo er, så har du faktisk 5 års fabriksgaranti fra Rolex. Rolex' fabriksgaranti dækker derfor alle bevægelige dele på uret de næste 5 år. Og du kan faktisk bruge hvilken som helst autoriseret forhandler i hele verden til at få udbedret, hvis der skulle ske noget med uret. Så du er selvfølgelig velkommen til at komme ind i mig i butikken, eller gå til en autoriseret forhandler og få udbedret en eventuel fejl. Det er meget, meget sjældent, det sker, men det er ingen usikkerhed. Det vil altså sige, at det her ur det har rigtig, rigtig mange år gode år i sig. Jeg plejer at anbefale, at man får serviceret sit ur hver 8. til 10. år, alt efter brug og hvad man personligt har det godt med. Men det her ur ville sagtens kunne gå de næste 10 år uden problemer. Det der jo også gør Submarineren unikt, og som jeg personligt selv er meget glad for ved mit Submariner, jamen det er glide-locken, som sidder her bag på uret. I og med det dykkeur, jamen så skal det kunne glide ind over våddragten. Så derfor har du faktisk om bag på din lås. Så jeg lige vise det på mit ur, så jeg ikke på nogen måde laver en rise på det her splinter nye ur. Der åbner du låsen. Bag på låsen har du muligheden for at justere din lænke ret meget. Du holder op på låsen, tager fat i lænken, trækker til, så siger den klik, man skal ikke bruge særlig meget kraft. Og så kan du faktisk tage din lænke og justere ind og ud. Det er super smart. Jeg bruger det selv løbende i løbet af dagen. For eksempel når jeg træner, jamen, så udvider min krop så lidt. Fryser jeg meget, jamen, så er det modsatte. Det her ur, som du ser her i kassen, det kan selvfølgelig købes ned hos mig. Som det fremstår her, helt nyt, uden nogen ridser, hakker, noget som helst, 5 års fabriksgaranti, 10 dage gammelt, jamen, så står det til 106.995. Kunne du godt tænke dig at se det ur, jamen, så skriv til mig på Instagram eller via Facebook, og så aftaler vi en fremvisning nede i butikken. Så skriv til mig, så kan du blive den næste, der får lov til at se det her spiller nye ur. God dag.